Du har 24 timer. Hvis vi mødes inden da, så er det det sidste, du kommer til at se. Står du, hvad jeg siger? Hallo? Kan du komme over og holde mig vågen? Jeg har alt, hvad vi skal bruge. Har du savnet mig? Birgitta? Birgitta? 24 timer, jeg klarer den. Du sover stadig.